så fik vi dækket bord til lidt morgenhygge. Hvad er det, far? Tog du Milla op? Jeg troede ikke, vi må tage Milla op ved bordet. Hvad er det, far kom til at gøre? Ja, så. Hvad? Skulle du lige op og nusses? Det er altså en meget kærlig hund, vi har. Ja, hun er meget social, faktisk. Ja, det er hun. Hej, nej, hvad? Er det en prinsesse? Wow, må jeg lige se dig den her lørdag morgen. Har du lagt makeup? Nej. Jo, det har du, men du ser faktisk meget smuk ud, Sofia. Hvordan laver du de læber der? Det vil jeg ikke sige. Der er faktisk nogen, der har spurgt, hvordan det kan være, at du så flot kan lægge en læbestift. Det er lidt vildt, når man kun er 7 år. Det er lidt plads. Okay. Du er altså virkelig en lille skønhed, skat. Og det er Malle også. Nej, nej, nej. Det gør man ikke, skat. Vel, jeg så godt, hvad du skulle til. Det gør man ikke. Det gør man ikke til sine forældre, vel? Nej, når nogen siger nogle søde ting, Sofie, så siger man tak. Ikke? Ja. Fordi det er ikke for at genere dig, jeg siger, du er smuk. Vel? Så siger man bare tak. Nå, vi har dækket morgenbord, mig og far. Lad os gå i gang. Ja. Jeg tager lige det æg. Du tager lige det æg, blodkogt æg. Men hvor er Malle? Malle skal da også være med i vores lørdags morgenhygge. Ser det ikke bare godt ud, Sofie? Der er et æg. Det vil jeg have. Til lige tak. Far har også hjulpet mig, så vi lige kunne hygge sammen. Mm. Hej, Malle. Og I skal have blødkogt æg. Mm. Er det ikke bare hyggeligt? Jo. Det var godt. Og der er altså ikke noget bedre end blødkogt æg sådan lørdag morgen. Nej, det skal. Det kan vi godt. Det pigerne plejer faktisk om det i hverdagene. Men der er altså ikke tid til at stå og lave blødkogt æg, vel, Malle og Fia? Meget tid i weekenden, men vil lige synes jeg faktisk. Hvad vil du sige, Malle? Jo, hvis man er syg, så kan man det godt lave. Ja, hvis I er syge hjem, så kan vi godt finde på at lave blødkogt æg, ja, ikke? Ja, det er rigtigt. Men Malle og Fia, I er simpelthen nødt til at fortælle mig, hvorfor I skriger sådan inden for værelse for tiden. Fordi der er en edderkop. Nå. Der er ikke sådan de der sorte. Ja. Men I skriger altså næsten. Og en i aften, den kravlede ved væggen, og så var den væk. Men den var ikke sort. Nå. Det var så en kort. Op. Nej, der var også en i aften. Nå, ja. Det var den, jeg sagde far, at den var noget stikkende. Altså, far, du er den store edderkopfanger i huset. Det kan være, du skal hedde Spider-Man. Ja, jeg er Spider-Man. Edderkopmand. Ja. Fordi far, han hele tiden fanger edderkopper. Det er altid mig. Så vil du bare være bange for far, i stedet for. Nej, det er jo mig, der fanger dem. Det er far, der fanger dem, betyder det. Men du ikke have salt og peber på, Malle? Jo. Men du, vi har kun den her store ende, så du skal hælde lidt op. Milla, hvordan kan den hund hoppe så højt? Det er sådan en kat. Det er jo fuldstændig vildt. Ved du hvad, en gang så gik den ud af vinduet, og den gik på line. Ja, som en kat, Milla. Ja. Jeg tænkte også, den lille kat, Camilla. Og der var ikke så meget, som man kunne gå på. Nej. Vil du have det sagt? Ja. Det er rigtigt. Nå. Hun har gjort det 2 gange. Ja, men hun skal ikke op ved bordet, når vi spiser. Det er lidt ulækkert. Hun skal prøve ud og ind. Ja, det er lidt ulækkert, ja, hvis man har katte. Jeg skal lige, katte, hvis man får hår i maden. Ja, vi gider ikke hår i maden, vel? Hun er så sød. Hun er så nuttet. Hun har så store øjne. Ja, hun er så cute, ikke? Med de der store øjne. Men vi prøver jo sådan set også bare på at... Ups. Husker du også lidt salt på at smukke maden? Det har jeg gjort. Godt. Vi husker jo egentlig bare at opdrage dem lidt hundene, ikke? Og tage dem ned. Og mor skal heller ikke give hundene mere ved bordet, vel? Jeg er vist kommet til at give dem lidt. For meget fedt. Det begyndte at tænke lidt for meget. Fedt. Det er rigtigt nok. Hvis jeg har haft en lille smule fedt på mit kød, kunne jeg godt give dem en lille bid fedt, ikke? Mm. Men det skal man passe på med. For jeg lader mærke til, hvor hundene sidder, når vi spiser. Ja. Men mor, du har ham under bordet, og de venter på, at du tager han er et stort stykke fedt. Hvad siger du, skat? Ja, Karl er et stort stykke fedt, det der fedtkant. Ja. Bare hælde lidt ud på din men serviet, det gør jeg ikke mere. Næste gang, vi synes, de skal have lidt, ikke også? Jeg tror også, hunden i virkeligheden bedst af kun at få deres hundemad. Ja, men når man engang med dem giver dem lidt kød, ikke også, så skal det nok foregå ud i køkkenet. Ja, fordi når man er færdig, og der er lidt tilbage, så kunne man jo godt sige. Fordi at så må man lægge det på deres hundetallerken i køkkenet, ikke? Så de ved, maden foregår ude i køkkenet. Men det er lige så meget til mig selv, jeg siger det. For jeg tror faktisk, at
Jeg har været den værste til det, for at være helt ærlig. Tror jeg faktisk også. Tror jeg faktisk. Er også svært, når hun sidder der. Hun ser jo så sød. Med sine store øjne, ikke? Jo. Kigger op på en. Hun ser så sød. Det er altså lidt svært at stå for hende. Yeah. Og hun ved det godt. Hun ved godt, hun er nuttet. Mm-hmm. Vi har som sagt tændt lidt levende lys her. Ellers har Carla sagt det til hende. Men Carla er faktisk meget jaloux på Milla. Har ikke lagt mærke til, nogle gange bider hun Milla? Hvis hun ja, så piver hun. Jeg ved ikke. Hun gør det, hvis man skal gå tur, og man kun lige overgår til en hund med. Det er også lidt synd, jo. Og når de løber omkring. Men det er også fordi, at Carla skal have en ny hundesæl. Ikke? Eh? Carla kom ud af sin hundesæl, så vi skal have købt den. Nej, men... Nej. Ja. Kan du huske, hvad vi lige har snakket? Jeg kan ikke stoppe. Nej. Ja. Hun skal altså ikke op på bordet. Milla? Milla, det nytter ikke noget, du prøver at give Malle kærlighed. Milla. Jo, man gerne give mig kærlighed. Jeg prøver at få det der, ikke? Ej, Milla går ned. Milla. Med dig, du. Malle, hvad har du gjort, hvis det har været en kæmpe chefhund, vi har haft? Eller hvad hedder nu de der kæmpe hunde, en grænder nu har? Det er så tænkt, hvis vi havde haft sådan en og givet den mad. Ja. Så havde den altså taget maden op på bordet. Dengang vi... Ej, Milla. Hun siger... Ja. Jamen, hun er altså også virkelig adræt, ikke? Jo, altså Carla kan jo ikke hoppe sådan op. Springe op. Så det kan Carla slet ikke gøre. Hun springer jo, som om hun var en cirkushest. Mm. Hun er også meget tynd. Ej. Jamen, jeg tror altså ikke, der er så mange hunde, der kan springe sådan. Hun har det lange ben, ikke? Hun er tynd og lange ben. Ja. Men hun må helst ikke være helt. Hun at Michelle er tynd, og så hun er lang. Ja, Michelle? Ja. Hvad har hun? Tag så, du skal ned, du. Ja. Så bare sæt hende ned igen. Ej! Sæt hende ned. Fordi hun er bange for Carla, fordi du kan jo også, når du på forsiden, der kan du se så en lang tunge, som om den slikker på ægget. Nå ja. Nå ja. Du er så god med. Og jeg kan sådan... Men Sofia, om lidt, så skal vi lige vise, hvor flot jeg har ryddet op på dit værelse i går aftes. Kan du huske det? Ja. Det er vi simpelthen nødt til lige at vise. Vil I have sådan en bolle her? Ja. Og ved I, hvad den her bolle hedder? Chia-bolle. Ja, rigtig mal. Og der kan du også få chia-frø til at lægge på noget morgenmad, hvis man også vil. Det skulle være ret sundt. Det havde vi også engang. Ja, jeg vil ikke være skør. Hvad siger du, Sofia? Jeg viser mit værelse. Nej, ikke? Okay, så kommer jeg lige med, og så spiser vi. Jeg havde jo ordnet Sofias værelse i går aftes, hvor jeg startede den her video. Og lad lige være, Sofia, med det der skat. Og nu skal I lige se, hvor flot det blev, fordi det brugte jeg altså lige en time på at sortere hendes værelse. I så jo godt i starten af videoen, hvor rodet det var. Så lige med her, hvor flot det endte med at blive. Er jeg klar? Ja. Når du, Sofia, er klar... Sådan, så fik vi ryddet op på Sofias værelse i går, eller jeg gjorde. Skal jeg vise jer, hvor mine ting er? Ja. Her der er der forskellige ting. Du behøver ikke vise Maltes tøj, bare der, hvor du har legetøj. Det er okay, skat. Her har jeg makeup i. Må jeg se, hvor meget makeup du har? Hold da op, det kan være, du skal lave en video på din egen kanal. Når du viser, hvad du har i den skuffe, ikke? Så har jeg ikke mere. Åh, det er jo noget legetøj fra London. Det kan faktisk godt være, at der er noget af Malles Ariel. Det er noget fra London, vi ikke har sorteret nu, ikke? Men ellers har jeg ryddet sådan lidt op på Sofias værelse. Jeg ved ikke, om I kan huske en skrivebord, hvordan det så. Nu ser det i hvert fald pænt ud, ikke Sofia? Ej, hvor ser det den der edderkop? Ej, den så vi også i går. Men nu ser det i hvert fald pænt ud, ja? Og se lige min nye pære. Det ved jeg ikke, hun har kommet til at skrive lidt ved smag. Nå, nu skal vi jo ind og spise videre med far. Må jeg se, hvad min pære spiser? Ja, du har den, vi købte i går i Lidl, ikke? For 20 kroner. Så er det, jeg prøver at spise. Nå, nu skal I lige sige farvel og tak, fordi I så med. Malle, kom ind og sige tak, fordi I så med. Sådan. Tak fordi I så med. God lørdag. Malle, min skulder. Så lige tak fordi du så med. Tak fordi I så med. Godt skat. Og så går vi altså ind og spiser med far. Vi skulle bare lige vise værelset. Kan du sige tak fordi I så med? Pium, pium. Godt smukke. Dejlige Sofia.
Nå, jeg har lige opdaget, at jeg kom til at slette de to videoer, jeg havde lavet i går. Hvor jeg lige viste, hvor meget rod det var på Sofias værelse. Men jeg har en video før, og det ved jeg, hvor jeg også lige viste, hvor rod der var på værelset. Men nu har jeg i hvert fald set, hvor pænt det blev. Nå, inden vi spiser videre, vil Sofia lige vise jer nogle billeder, hun har taget fra sit eget kamera af. Og så skal vi altså spise morgenmad. Og Nalle. Må jeg se? Og det ligner, hun holder en perle, men det gør hun ikke. Jeg er nok nødt til at få det herovre, så kan jeg ikke rigtig se. Det er bare et låg, hun holder. Det er altså meget fint, du selv kan tage billeder. Hvor har du taget det hen? Ej, hun sidder på flytkasserne. Ja. Det er ude for Osted. Må jeg se? Ja. Det er nogen, Sofia det er selv har taget det med sit kamera. Det er Sofia, der har bare taget det. Ja. Nå, må jeg se, hvad du mere har? Malle, vil du ikke have smør på dit brød? Det sæt dig ned og smør det. Ja. Kortet i Marielos. Jeg kan ikke rigtig se. Undskyld, siger det, hvad det forestiller. Det ligner et kort, vi der vandt i. Nå, det er lidt svært at se, skat. Men ellers er du god til at tage billeder. Mm. Er der flere, der vil vise? Det er første gang, hun tog billeder eller sådan noget. Det er det her også derovre. Så har vi set, ja. Så har jeg taget billeder af Malles bamse. Malles bamse? Det var da, vi skulle flytte. Nå ja, det var da, vi skulle væk. Eller sidste dag, tror I. Var det ikke Lalandia? Jo. Mm. Og så... Det har vi også videoer med, hvis nogen vil se vores videoer fra Lalandia, hvor hun vinder, tror jeg, bamsen. Malle. Karla stikker. Lad os se. Og det er, hvor vi hygger med slik. Og Karla, hun er dernede. Lad os se, hvad du har taget, skat. Tag lige herovre, så kan jeg ikke holde det skarpt. Det er noget, Sofia selv har taget. Hold da op, der er meget slik der. Ja, det skal jeg love, for der tror jeg, vi sad lidt... Nej, det er vores eget bord derhjemme. Ja. Nå. Det er det. Og Carla ligger under bordet. Og det sidste kort. Ja. Malles bamse. Må jeg se igen? Ja. Så hvor mange billeder har du taget af Malles bamse? Jeg har kun taget 3. Nå, hvor fint. Den er også fint. Nå, hendes kattetaske. Malle, vi sidder oppe på, når vi spiser, vi danser i grundskat, og nu slutter vi den her video af, så vi kan spise vores æg og hygge, og håber, I får en dejlig lørdag, og nu siger vi farvel for sidste gang. Jeg ved godt, vi siger altid farvel flere gange nogle gange, men nu mener vi det. Tak, fordi I så med. Tak, fordi I så med. Pium. Nej, pium.